der lukker. Højre tog væk med skilt. Det var højre tog væk med skilt. Chikane fra venstre. 100. Venstre 2, der lukker væk smalt. 100, venstre 5. 60, højre, top højre 4. Lang, der lukker over top ved pæn. Venstre 2, stor sving, pas på container. Som går i venstre 2 om hus, smalt. 20, højre 4, venstre 4, væk, pas på dæk. 100, venstre 2, væk, smalt. Over top smalt, pas på farten. 160 top, som går i højre 5 over top. Det var 160 top. 60, venstre 3 minus. Over top, pas på farten ved pæl. 60 top, 160, højre 3 plus. Venstre 2, som går i højre 2 på asfalt, pas på glatte dæk. Det var højre 2 på asfalt, pas på glatte dæk. 100, ned til højre 2 om vold, pas på dæk. Det var højre 2 om vold, pas på dæk. 160, venstre 4 over top, pas på farten. Det var venstre 4 over top, pas på farten. 60, venstre 3 over top, der lukker ved pæl, ned til top højre 3, der lukker ned. Og så går vi i mål. Og vi er i mål.